Samtidig med, at vores australsk fødte kronprinsesse fødte både en prins og en prinsesse i dag, så ankom en australsk popprinsesse til Herning. Ja, Kylie Minogue ses her på scenen i den nye multiarena i Herning, i gang med generalprøven på det store show Sport 2010. Vi sender showet fra kl. 20 her på DR1, og mens Kylie Minogue egentlig går på scenen for at fejre sidste års største danske sportsbegivenheder, så vil hun også gerne deltage i fejringen af den kongelige dansk-australske tvillingefødsel. Well, what a day to arrive in Denmark with news of twins. It's incredible. Congratulations to Mary and Frederick. Yeah, and there's an Australian connection. A little Australian connection. I wonder if there'll be any Australian names in the selection. Yeah.